Hvordan er jeres dag forløbet, hvis du kan fortælle lidt om det? Helt kanon. Vi er ved gang siden klokken 9 med Trille Trolle, der fyldt halen med børn og forældre, og så har den bare kørt hele dagen med nye spillere, der gerne vil prøve håndbolden af. Ja, skønt. Der er kommet på alle vores hold. Fedt. Og så, jamen nu her til sidst, five aside, det er jo fantastisk, og en hel masse nye mennesker, at vi ser i dag. Det har været sjovt at se så mange forskellige aldersgrupper på én bane. Og få ligesom det der samspil i gang, specielt lige med five aside, med nogen, der aldrig har spillet håndbold, og nogen, der har spillet håndbold i mange år. Men jeg synes, det har fungeret fantastisk godt. Det five aside, det gør virkelig noget for den del af håndbolden. Det er også min holdning. Jeg synes, det er fedt at se, at man på tværs, også nu her, hvor vi lige gør så meget, hvor de selv tager initiativ til at gøre noget. Ja. Det er så fedt at se, at jeg tænker, vi skal gøre det noget tidligere. Vi skal gøre noget lignende noget tidligere. Altså, jeg tror, der er rigtig mange børn, der gerne vil bare have lov at være i hallen, og så bare lege og hygge og spille bold og have det sjovt. Det tror jeg. Det skal man tænke på. Ja. Jamen, dagens program, det starter med, at vi har trænet noget trille trolle, hvor Marianne og Liam, de har været aktive med at få sat de der 3-5-årige i gang sammen med deres forældre. Og sjovt nok også nogle lidt ældre børn blandt det hele, men det har været rigtig positivt. Så derefter så har vi holdt sådan noget lidt humblekaravanen-agtigt, hvor vi har haft nogle forskellige aktiviteter rundt i hallen, hvor vi har haft noget hastighedsmåler, skyde på målmanden, vi har haft skuddu på, og sådan alt det havde sådan lidt med bold at gøre. Og så lige i det her område herover, der har vi spillet partibold. Ja, I husker selvfølgelig at bytte, så det er kun den ene, der skal smide. Og det vi så er i gang med nu, det er altså, at Danny og Karen, de er i gang med at instruere i Humboldt Fitness, som de kommer til at gøre den næste halvtimes tid endnu. Og så forventer vi at slutte af med noget five aside, som allersidste, fordi vi fandt ud af, at vi faktisk havde det fine net, så det var bare om at flytte målet derop, og så kan vi sådan set spille for lidt five aside. Og så har vi selv tapet op til en mållinje. Vi har i dag lavet, blandt andet har vi lavet Humboldt Fitness, vi har spillet five aside, vi har spillet med nogle U10 og U12 og forskellige børn, og også ned til helt små. Vores five aside, den gik rigtig meget over forventning. Der kom mange, mange flere, end jeg egentlig havde håbet på. Og faktisk viser det sig, at rigtig mange af dem, der kom, det er forældre til spillere, og naboer og andre mennesker, som egentlig ikke har spillet håndbold før.